Mange mennesker kender nok godt udtrykket at være på bølgelængde sammen. Men hvad betyder bølgelængde egentlig? I dag er vi taget ned på Rungsted Skole for at spørge nogle 9. klasses elever, om de kender udtrykket at være på bølgelængde sammen, og hvad det betyder rent fysisk. Kender du udtrykket at være på bølgelængde? Ja. Det gør du? Ja. Ved du, hvad bølgelængde betyder? Jamen, er det ikke ligesom at være på samme niveau? Jo, men altså den fysiske del. Kan du måske uddybe? Sådan... Ved du, hvad bølgelængde er i fysik? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Kender du udtrykket at være på bølgelængde? Ja, det gør jeg. Super. Kender du den fysiske del af at være på bølgelængde? Det gør jeg ikke, nej. Gør du ikke. Kender du udtrykket af at være på bølgelængde? Ja, jeg kender godt udtrykket at være på bølgelængde, ja. Kender du så den fysiske del? Nej, det gør jeg ikke. Gør du ikke? Så vi har lige været inde og interviewe de 3 stærkeste til fysik for 9. årgang, og det lader til, at de altså godt kender udtrykket at være på bølgelængde i dansk. Når det kommer til fysikdelen, så svarer de alle sammen nej, det vidste de ikke. Hvor synes du, vi skal spise i aften? Jeg tror så godt, jeg kunne spise noget sushi. Stiks eller noget? Ja, nu på havnen. Ja. Skal vi bare cykle om 7? Passer fint. Det her, det er altså et klassisk eksempel på udtrykket at være på bølgelængde sammen i faget dansk. Her kan vi altså se, at både William og Felix, de forstår hinanden rigtig godt. De tænker og de føler ens. Og kommunikationen, den flyder så naturligt. Hvor vil du spise i aften? Ja, jeg så det godt. Det var sygt nok. Hvad mener du? Det der i går der. Så du det ikke? Jeg så det også godt. Jeg spørger, hvor vi skal spise hen. Nu til den fysiske del. Bølgelængden, det er altså afstanden mellem 2 punkter i en bølge. Det kunne fx være afstanden mellem en bølgetop og den næste. Vi har valgt at bruge AirPods og deres funktion Noise Cancellation. Kort sagt, så bruger AirPods altså mikrofoner til at opfange lydbølger fra omgivelserne. Når det sker, så laver de altså en modlyd, og den lyd, den har samme frekvens, men en modsat fase. Det vil altså sige, at toppe bliver til dale, og dale bliver til topper. Når disse 2 bølger mødes, så udligner de hinanden, og det kaldes destruktiv interferens, som vi kan se her på billedet. Og det resulterer altså i, at larmen forsvinder. Når det sker, så kan vi altså se i eksemplet, at det er svært for William og Felix at kommunikere, da de ikke kan høre hinanden særlig godt.